Så velkommen til næste udviklingstrin, eller næste input i hvert fald til din udvikling, eller den måde, du håndterer din hverdag på i coronatider eller ikke coronatider. Vi skal have Claus på banen her også, og vi skal tale om station 3. Det lyder nærmest som sådan en lang S-togslinje her. Det kan man godt se det som, men så er det mere som sådan en cityring, ikke? Og jeg tog mig lige, når nu vi har lavet flere af de her film, at jeg lige ventede et øjeblik, bare for at mærke den der, hvor hurtigt man rammes af sådan noget utålmodighed. Ja. Nu har jeg trykket play, nu skal jeg skynde mig hen og sætte mig ned. Og det der med, at nogle gange lige tage det en lille smule mere roligt. Samtidig med, at vi har valgt at kalde stationen 3 for brug det, eller også hvad gør det. Hvad ligger der i det? Og der ligger det i det, at hvis vi... Jeg tror egentlig lige, det er vigtigt at sige, lige nu bygger vi det op som sådan en model, man kan bruge trin for trin. Men det betyder jo ikke, at man ikke kommer til at gå tilbage til de tidligere trin, eller til nogle trin længere fremme, når vi når dertil. Men grunden til, at vi har kaldt det brug det, er, at nu har vi forstået, hvad det er, vi er frustreret over. Vi har fundet ud af, at den bedste støtte er måske os selv, eller dem, vi kan bede om hjælp. Og nu skal vi så også gøre noget ved det på en afbalanceret måde. Bruge det. Og jeg tænker meget i de her dage, hvor vi er hjemme og har tiden for os. Byggemarkederne har gode tider, som nogle af de få, fordi at nu bliver der gjort noget derhjemme. Så det her med at gøre noget, men også gøre det i tempo og med et nærvær, som er anderledes, end når vi bare pisker rundt i manegen og skal fikse ting og skal have gjort tingene så effektivt som overhovedet muligt. Jeg tror, alle, der ser den her film, kender følelsen af at komme op i det der hamsterhjul, og hvor vi buldrer afsted, og nogle gange ikke engang stiller os selv spørgsmål, hvorfor skal det gå så stærkt? Altså, og Gud skal vide, det kan selv fanges i, det der med, at der bare skal gøres noget. Der skal gøres noget. Vi snakker om det her i weekenden, hvor Christina hun spørger, hvad skal vi så gøre i dag? Og hvor vi sådan griner lidt og sagde, det samme som i går. Ikke noget. Altså, det der med, når vi ikke kan gøre noget, hvad kan vi så? Ja. Så vi taler jo meget i træerne generelt omkring balancen mellem at gøre og være. Altså simpelthen være mere en person, der er nærværende, end ligefrem at være udførende. Samtidig er det jo vigtigt, at vi får sat os nogle mål, nogle realistiske mål, og at vi på en eller anden måde får lagt en plan for, hvad er skridtene så hen mod det mål. Og det ligger jo også i det her. Så hvis vi gerne vil have noget udvikling, eller har et mål med, hvor vi skal hen, så bliver det nemmere at lave en trinvis plan. Og det er måske en kærkommen lejlighed nu, hvor der er lidt tid. Jeg så inde i går, der havde skrevet, at hun havde besluttet sig for, at hun kunne tænke sig at lære et eller andet sprog. Nu kan jeg ikke huske, om det var fransk eller italiensk. Det er for så vidt ligegyldigt. Men det havde hun udskudt, og det har bare ligget der og summet i lang tid, og hvor kunne det egentlig være fedt at kunne tale italiensk, hvis det var det. Hvor hun sagde, nu er der tid. Ja. Så hun havde booket sådan en online forløb, hvor man kunne lære at tale italiensk. Altså det der med at have nogle ambitioner og beslutte sig for, at det her de vælger. Det kan også være, at det er jo en kærkommen lejlighed til at få, som vi snakker om flere gange, få gået nogle ture. Og det kan godt være, at man beslutter sig for, at jeg vil gå 10.000 skridt. Ja. Så gør det. Ja. Men mærk forskellen på at bare gøre det, fordi det bare skal gøres, og du kan sige, tjek, så har jeg gået 10.000 skridt, men også at nyde processen i at gå de 10.000 skridt. Se dig omkring, læg mærke til fra dag til dag, måske i øjeblikket, hvordan tingene bliver mere grønne, dufte, at være mere til stede i det, du gør, mere end være fanget i det, du gør. Ja, og jeg tænker lidt, at træerne i os, og jeg mener virkelig træerne i os, og selvfølgelig træerne, der bor der endnu mere, gør nogle gange de her ting for at kunne komme hjem og fortælle, nu gjorde jeg det. Så også opdage, at når du gør noget, så gør du det for dig selv,
og ikke for en konkurrence, eller for at kunne fortælle andre om det, for at kunne skrive på Facebook, eller hvad det nu er. Men mere, jeg gjorde det, fordi det gjorde mig godt, og jeg havde et indre mål med det. Og det her behøver ikke være nye ting. Det er en meget god idé med et nyt sprog, eller noget, man altid har drømt om og gerne vil gøre. Men det kan også være noget, du måske bare vil gå lidt mere ind i, gå dybere i. Det kan være noget, som du altid har gjort, men har haft travlt med, og nu kan gøre med en langsommelighed og et tempo, som måske i virkeligheden er meget sundere for din organisme. Ja. Jo, vi skal jo alle sammen have mad. Vi skal alle sammen gøre rent. Vi skal alle sammen holde vores fysik, eller bør i hvert fald holde vores fysik intakt. Fordi vi jo ikke kan arbejde, som vi plejer, de fleste af os i hvert fald, så er der jo en masse tid, der er givet dig til rådighed, hvor du kan fylde dem ud med noget, du siger, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at gøre. Hvad kunne det være for dig? Jamen, jeg har sat mig et mål om at få ryddet op. Altså, det tror jeg rigtig mange har i øjeblikket, men jeg har nogle ting fra min mor, som står, og egentlig bare stået nogle kasser. Min mor gik bort her i efteråret, og det var sådan noget, man tænkte, det må jeg gøre en anden dag. Så ikke udskudt det, men der har været andre prioriteringer, og lige pludselig har jeg haft tid til egentlig at sidde og gennemgå nogle af tingene ret minutiøst. Læse nogle gamle breve og sådan. At det her med at være til stede og nærværende i det, jeg faktisk mindes min mor på en anden måde, end hvis jeg bare lige forbi farten tænker, gud ja, mor. Jeg har et bed oppe i min have, hvor som du ved, sådan et bed, hvor der er kommet skvalderkål i, og så har det bare været sådan et, og det ligger sådan et sted i haven, hvor man ser det ikke så tit, så jeg kan godt sådan lade være at se det, samtidig med at jeg ved bare, det er der, og det irriterer mig. Og det har vi snakket om nu. Nu skal det være, det må vi. Ja. Lige nu tror jeg, vi nok, at det skal være et rhododendronbed, for så kan jeg få gravet dybt, og så kan jeg købe noget spagnum, og så kan jeg få lavet ordentligt rhododendron. I går sad jeg stille og roligt og så nogle film om, hvordan man planter rhododendron, og hvordan det der spagnum, det skal have vand i flere dage før. Og sådan. Altså, og det handler ikke om, at det skal være færdigt til på torsdag, men nu er der tiden til at rent faktisk få det gjort. Ja, og være grundig omkring det. Man kan sige, den fastlåste træ, eller træerne i værste fald, har så travlt med det, så det hele bliver noget meget hurtigt overfladisk, eller hurtigst fra A til B. Hvor nu har vi tid til den proces, som træerne ofte ikke har, eller tager sig tid til. Træer kan jo være rigtig dygtige til at springe herfra og dertil i løbet af ingen tid, og komme i mål med tingene. Men når man så spørger til, hvordan var processen i det, så var det sådan lidt, proces? Hvad handler det om? Og det er en tid til at processe. Vi taler om det her som en proces. Jeg tror, mange af os processer på hver vores måde i øjeblikket. Og det her med at tillade sig også ikke at skulle præstere noget. Vi lever i et præstationssamfund, hvor der skal præsteres. En anden ting, som jo rammer hårdt nu for rigtig, rigtig mange selvstændige og virksomheder og lønmodtagere, det er, der er ikke så meget succes at snakke om lige nu for rigtig mange. Lige nu er det overlevelse, klare sig. Jeg tror nærmest, det vil være upassende, hvis nogen begyndte at lægge op, hvor mange penge de har tjent på at lave takeaway-mad. Så der er bare et andet fokus lige nu. Ja, og der er også noget med at værdsætte de mindre ting. Og du spurgte til, hvad jeg blandt andet gjorde, eller satte mig for at gøre. Og det her med at komme i gang med en god rytme med at dyrke noget motion. Egentlig mest fordi, at det er rart at være i god form. Men ikke at have et mål om, at jeg skulle kunne løbe en maraton til juli måned, men virkelig sige, at lidt er bedre end ingenting. Og tage de der små skridt og sige, at okay, nu løber jeg så 5 minutter længere i dag. Dejligt for mig, men jeg behøver ikke at fortælle en hel masse til alle mulige andre, nu er jeg oppe og løbe på. Måske er tiden at løbe uden at have et ur med. Ja. Løbe uden at måle, hvor lang er distancen. Ja. Bare
Hvis det var løb. Det eller gå, eller det er lige meget. Cykle, bare det at gøre det, fordi du kan gøre det. Ikke fordi du skal nå det, ikke fordi du skal bevise det, ikke fordi du skal vise andre, du kunne det, bare fordi du er. Ja. Så... Og jeg vil også sige, i det her, når vi siger brug det, for vi taler tit om at sætte sig mål og gøre noget i træerne, men det her er en invitation til at få sat noget i gang. Træerne har den der, lad os nu få udrettet, hvad os får gjort. Men lad os få gjort det rigtigt. Lad os få gjort det, så vi tager hensyn til andre, og så lad os gøre det i et tempo, hvor vi selv kan være med i det. Og være ambitiøs på egne vegne, men på samfundets vegne, på hinandens vegne. Det er altså ikke nogen skændsel at vide, hvad man vil, og rent faktisk gøre det. Så senere i dag, der kommer de reflektive spørgsmål til station 3. God fornøjelse med dem, og så ses vi lige om lidt på udviklingsstation nummer 4. Det går stille og roligt.